Hvad helvede sker der for de lortepakker? Det er 21.00, mand. Det er lige oppe ved Lyngbyvejen. Hvad sker der for jer? Er det fuldstændig umenneskeligt og sådan noget? Jeg må ikke engang gå på toilettet, mand. Nu står I og tilkalder politiet og siger, at jeg skal skide ude på fortorvet. Hvad helvede sker der for jer pakker, mand? Er I fuldstændig umenneskelige? I er fuldstændig dumme i hovedet, mand. Rend mig, lortepakker! I kan rende mig, mand. Hvis man ikke engang får lov til at gå på toilettet, så kan jeg rende med at skrælle menneskerettighedsorganisationer, mand. Du skulle have en fod langt op i næsen, dit røvhul, mand. Luk mig ud! Luk mig ud! Shit, mand.